Halløj. Jeg tænker, at vi lige laver endnu et Pinterest outfit, og det er det her. Jeg har noget lignende en pangfarvet blæser og jeans med hul i knæene, så skal vi ikke bare se, hvad jeg kan få ud af det. Det var jeansene med det famøse hul i knæet, og jeg tænker lige at hoppe i en t-shirt. Så kom jeg lige i en t-shirt, og ikke følte mig helt vildt bare. De sidder jo faktisk rigtig godt. Den kan jeg faktisk rigtig godt lide, de bukser. Jeg bruger dem bare for sjældent, men jeg tænker, at det er en god måde lige at få testet et par outfits på. Det ligner, hun har givet dem et opsmøg. Måske siger du sådan der. Og så tager vi lige et par stiletter på. Eller for mit vedkommende pumps, fordi jeg kan ikke gå i så spidse hæle. Og jeg har ikke lige sådan nogle gennemsigtige nogen, så det bliver dem her. Som jeg skal øve. Sådan. Og så skal der lidt farve til, og det bliver lige en blæser og en taske. Sådan der. Det er faktisk rimelig cool, synes jeg selv, hvis jeg nu selv kan sige det. Jeg skal lige glemmes lidt. Hvad siger I? Kan det her gå an på min midt-side krop? Og er det stadig lidt flot med hul i knæet? Jeg tænker, det godt kan noget. Men giv det lige et tommel op eller kommenter. Og så ses vi bare en anden dag, når jeg leger med noget tøj. Hej!